Her på Naturama kan man finde flere forskellige vandrende pinde, og her der har jeg taget den tungeste frem, en han og en hund. Hunden det er den grønne, som I kan se her, med dækvinger og vinger, og hanen her det er den brune, som også har dækvinger, og han har nogle større vinger indenunder. Hunden er faktisk så tung, at hun kan ikke flyve, så vingerne her dem bruger hun til at kan rasle mod hinanden for at skabe lyd, for at skræmme eventuelle rovdyr væk. Så har hun udviklet sig til at være grøn og bred, så hun ligner et blad, der kan sidde oppe i trætoppen, og der udskiller hun så feromoner, altså duftstoffer, for at tiltrække hannerne. Hannen, som så er tynd og brun og har meget store vinger ind under de her dækvinger, han kan så flyve og flyver fra træstammen til træstammen og kravler op og parer sig med hunden. Når hunden er blevet parret og skal til at lægge æg, så vokser hendes bagkrop her, og så kan man se, at hun er faktisk allerede lidt beskidt på numsen, og det er fordi, hun har lagt æg. Og det har vores fire store hunde hernede allerede. De er begyndt at blive mørke her. Så der går nok ikke så lang tid, inden de her de desværre er færdige med deres cyklus, og det siger sig, at de går hen og dør. Men så får vi en masse nye unger frem på Naturama på et tidspunkt. Pinden her har også et andet forsvarsværk end at lave lyd med vingerne. Det er, at på deres læge, som I kan se, der har de en masse små pigge. Og hvis man håndterer dem, når man håndterer dem, og de bliver irriteret, så vil de simpelthen løfte bagbenet, og så vil de kunne klemme ens finger, eller det læme, du putter ind her. Og så kan man faktisk godt få lidt huller i huden, og i værste tilfælde komme til at bløde en lille smule.